I den her video skal vi snakke om investering på en børneopsparing. Jeg vil gennemgå en af mine seneste artikler på vores hjemmeside ungeinvestor.dk, som er en lang smøre på ca. 3000 ord omkring investering på en børneopsparing. Målet er at tage dig fra A til B, når det kommer til investering på børneopsparingen, og i den her video vil jeg forsøge at skabe lidt afklaring omkring nogle af de ting, der måske kan skabe forvirring, og generelt forklare, hvordan man kan forholde sig til investering på en børneopsparing. Hvis vi springer direkte ud i det og spørger os selv, hvorfor overhovedet investere på en børneopsparing. Det er nemlig rigtig fornuftigt. Udover at man som regel gerne vil give sit barn de bedste økonomiske forudsætninger, når man starter voksenlivet, så er der nogle generelle fordelagtige vilkår på en børneopsparing, når det kommer til investeringen. Det afkast, man potentielt kan generere, det er nemlig skattefrit. Som reglerne de er i dag, så må man på en børneopsparing indbetale maksimalt 6.000 kroner om året, men i hele perioden maksimalt 72.000 kroner. Det synes jeg selv er en ret høj grænse, og mindre kan i den grad også gøre det. Og i den her video og den her artikel har jeg forsøgt både at tage udgangspunkt i, at man vil udnytte den her grænse på op til 72.000 kroner, og hvis man har et lidt mere overkommeligt beløb til sin børneopsparing på måske 1.000 kroner om året. Det vil jeg vende tilbage til senere. Men først og fremmest, hvor kan man så oprette en traditionel børneopsparing? Nu når at du måske er kommet til den erkendelse, at det kan være fordelagtigt at investere på en børneopsparing, så kommer du dertil, hvor du skal finde ud af, hvor kan du så oprette en traditionel børneopsparing. Det er ikke muligt hos Nordnet og Saxo Bank, som mange bruger til at investere på et normalt aktiedepot, men du kan bruge din egen traditionelle bank. Når det kommer til investering gennem sin egen bank, så skal man huske, at der er nogle højere omkostninger, end der er hos de her digitale handelsplatforme som Nordnet og Saxo Bank. Det kan være relevant at huske, når man skal udvælge sine investeringsmuligheder. Man skal nemlig betale en kortage, og hvis kortagen er for høj, er det sjældent fordelagtigt at investere for små beløb, hvorfor det kan være en god idé at spare flere penge op. Men hvis du skal oprette en traditionel børneopsparing, så skal du altså starte i din egen bank. Men hvor langt kan man så komme med en børneopsparing, og når man investerer på en traditionel børneopsparing? Det har jeg lavet en anden video om, hvor jeg har forklaret, at man kan ende med potentielt at give en børneopsparing på over 250.000 kroner, hvis man udnytter det her loft på 72.000 kroner og investerer pengene hurtigst muligt. Samtidig, hvis man vil op på den her 250.000, så er det mest realistisk i hvert fald, at hvis man først udbetaler børneopsparing, når barnet er 21 år gammelt, og derfor har den her maksimale tidshorisont, man kan have på en børneopsparing. Det jeg forklaret mere i den her artikel, som jeg vil anbefale at gå ind og læse, hvis du vil vide, hvordan kan du faktisk maksimere din børneopsparing, hvis du vil udnytte den her grænse på 72.000 kroner. For mange er det nok mere overkommeligt at sætte 1.000 kroner af til siden om året på en børneopsparing. Og hvis du gør det, kan du faktisk også komme rigtig langt. I den her graf, der er på billedet her, har jeg sat ind, hvor langt kan du komme, hvis du investerer 1.000 kroner om året på en børneopsparing, hvor den røde viser, hvis du investerer 1.000 kroner om året i 18 år, mens den grønne graf viser, hvad nu hvis du indbetaler 6.000 kroner i barnets første 3 år, altså få pengene ud og arbejde i markedet hurtigst muligt, så kan du faktisk ende med at give en børneopsparing på ca. 70.000 kroner, når barnet er 18 år gammelt, hvis du har investeret pengene hurtigst muligt. Så selv for et ganske overkommeligt beløb for de fleste på, hvad der svarer til gennemsnitligt 1.000 kroner om året i 18 år, så kan man altså give en ganske stor børneopsparing videre. Det eksempel her kan du også læse mere om i den artikel, som jeg har linket til nede i beskrivelsen. Men hvad kan man så investere i på en traditionel børneopsparing? Du har måske hørt, at du skal investere i kapitalindkomstbeskattede aktiver, når du skal investere for dit barn. Det skal du også på nogle opsparingsmuligheder, men på den traditionelle børneopsparing, så er afkastet også skattefrit, når du investerer i helt normale aktier. Det vil sige, at du behøver ikke kun opsøge kapitalindkomstbeskattede aktiver,
såsom akkumulerende danske investeringsforeninger, men du har altså mange muligheder, når det kommer til din investering. Det kan fx være, hvis du vil investere i Disney, fordi at du måske tror, at det kan være dit barn kan have interesse for Disney, når det bliver lidt ældre, eller endnu senere i livet, måske i Carlsberg, når barnet måske er teenager. På den måde kan man også gøre det lidt interessant for sit barn måske. Men vigtigt at huske, at du er altså ikke begrænset til kapitalindkomstbeskattede aktiver på en traditionel børneopsparing. Det er dog ikke kun den traditionelle børneopsparing, man har af muligheder som forældre. Jeg vil dog skynde mig at sige, at den traditionelle børneopsparing er klart mest fordelagtig for de fleste i hvert fald, hvorfor at alternative muligheder ofte skal være et supplement til den traditionelle børneopsparing. I den her artikel har jeg dog også præsenteret muligheden for et helt normalt depot i barnets navn, mens jeg også kommer ind på en aktiesparekonto og en aldersopsparing. Det vil jeg gå videre til i videoen nu, men hvis den traditionelle børneopsparing er tilstrækkelig for dig, så har du set nok af videoen indtil nu. Hvis vi starter med et depot for mindreårige, så kan du som forælder du kan inde på Nordnet oprette et helt normalt aktiedepot i barnets navn. Og det er her, at de kapitalindkomstbeskattede aktiver bliver relevante. Langt de fleste unge under 18 år bruger nemlig ikke deres personfradrag, og her kan kapitalindkomstbeskattede aktiver indgå. Det vil sige, at hvis du investerer i for eksempel en udlandsk ETF, der ikke er på skats positivliste, så kan du altså gennem barnets uudnyttede personfradrag få et skattefrit afkast. Det kan være et super godt supplement til den traditionelle børneopsparing, og det kan også være en mulighed, når barnet selv bliver lidt ældre og måske selv får interesse for at investere, at man opretter et depot for mindreårige på Nordnet og finder de her aktiver, der beskattes som kapitalindkomst. Men hvilke muligheder er der så for at investere i kapitalindkomstbeskattede aktiver? Der er faktisk rigtig mange muligheder. Den nok nemmeste mulighed, det er Nordnets egne produkter. Nordnet har i dag 7 forskellige indeksfonde, der hedder Nordnet Indeksfond Danmark, en med fokus på teknologi, en der er eksponeret mod USA, en global indeksfond, og en mod Europa, en mod emerging markets, og en der er gearet, der hedder Nordnet Global Index 125. Derudover så har de en anden mulighed, der hedder Nordnet One, som også bliver beskattet som kapitalindkomst. Med Nordnet One, der vælger man, om man vil have en offensiv strategi, altså baseret på risiko, eller man vil have en balanceret risiko, eller en forsigtig risiko. Så på den måde er det også en meget nem mulighed for at komme i gang med at investere. Hvis man ikke ønsker at benytte Nordnets egne muligheder, så kan man opsøge ETF'er, som ikke er på skats positivliste. Fordelen ved de her ETF'er, det er, at de har nogle lavere omkostninger. I hvert fald mange af dem har lavere omkostninger end Nordnets egne produkter. Dog skal man være opmærksom på, at de her udenlandske ETF'er har også måske nogle andre omkostninger i forhold til kortage og valutaveksling, som man også skal tage hensyn til. Jeg vil sige, at Nordnets egne produkter her egner sig rigtig godt, fordi de er så nemme. Jeg har lavet en liste her over eksempler på aktiver, der beskattes som kapitalindkomst, som man altså kan bruge til at få et skattefrit afkast, når man ikke bruger sit personfradrag. Så det er altså en alternativ mulighed til børneopsparing som supplement til den traditionelle børneopsparing. En anden mulighed som alternativ opsparing, det er en aldersopsparing til sit barn. På en aldersopsparing må man i 2024 indbetale op til 9.100 kroner om året. Fordelen ved en aldersopsparing til sit barn, det er, at når man opretter den, så har barnet en helt vildt lang tidshorisont på helt op til de her 60-70 år, eller når man kan gå på pension. Modsat den traditionelle børneopsparing og det her depot for mindreårige, så er der ikke et skattefrit afkast. Der er en løbende skat på 15,3%, altså det bliver lagerskattet med 15,3% om året, hvilket påvirker
renteeffekten negativt. Stadigvæk, grund af den her rigtig lange tidshorisont, så kan man komme rigtig langt. Og jeg har her forsøgt at vise, at hvis man indsætter det her beløb på 9.100 kroner i barnets første år, så kan man efter skat endda videregive en pensionsgave på over 1 million kroner. Det er baseret på et årligt afkast på 9%, det vil sige, at det ikke er inflationsjusteret. Hvis man inflationsjusterer det her tal, og siger, at man kan få et årligt afkast på 7%, så vil det fortsat være en pensionsgave på over 730.000 kroner i 2024-tallet. Så her kan man altså virkelig komme op i store beløber, hvis man vælger at oprette en aldersopsparing til sit barn. Du kan oprette en aldersopsparing til dit barn gennem din egen bank, eller det er også muligt hos Nordnet. For at gøre det hos Nordnet, så skal du oprette det her depot til din konto for dit barn, og så herefter kan du oprette en aldersopsparing til dit barn. Jeg vil selv gå med Nordnet-løsning, fordi at de har den her overskuelige brugerflade, og har også generelt nogle billigere priser. Du kan vælge at investere, du har mulighed for at selv at vælge dine investeringer, så du kan vælge for eksempel en akkumulerende ETF med lave omkostninger. Du kan også vælge en udbyttebetalende fond, hvis du gerne vil have lidt udbetalt for at kunne dække den her løbende lagerskat, der kommer. Den sidste mulighed, jeg vil gennemgå i den her artikel, det er en aktiesparekonto. Der er nemlig ikke nogen aldersgrænse for en aktiesparekonto. Det betyder, at både voksne og børn kan have en aktiesparekonto. Personligt vil jeg dog mene, at det ikke helt er så fordelagtigt for et barn at have en aktiesparekonto. Man skal i hvert fald først både udnytte den traditionelle børneopsparing, have udnyttet personfradraget og måske have overvejet en aldersopsparing inden. Det er nemlig også den top 3, jeg beskriver her. Hvis jeg selv skulle oprette en børneopsparing til mit barn, da jeg først vil kigge på den traditionelle børneopsparing, herefter et normalt aktiedepot på Nordnet for at udnytte muligheden for skattefrit afkast, og til sidst en aktiesparekonto eller en aldersopsparing. Fordi at en aktiesparekonto ikke er særlig fordelagtig til unge under 18, så tilbyder Nordnet heller ikke i dag, at man kan oprette en aktiesparekonto, hvis man er under 18. Derfor skal du altså opsøge din egen bank, hvis du vil have en aktiesparekonto som mindreårig. Jeg har her også forsøgt at sammenligne en aldersopsparing og en aktiesparekonto, hvor aktiesparekontoen modsat aldersopsparing har lidt mere fleksibilitet, fordi man kan sælge sine aktier, før man når pensionsalderen, hvorimod aldersopsparingen altså er fastlåst, indtil man rammer pensionsalderen. Dog har aldersopsparingen en lidt lavere skat på de her 15,3%, hvor aktiesparekontoen har en beskatning på 17% om året. Men hvis det er med henblik på børneopsparing, så skal man også gøre op som forældre. Ønsker man, at de her penge skal være en gave til barnet sent i livet, altså når man rammer pensionsalderen, eller skal det være et bidrag lidt tidligere i livet? Og her er det selvfølgelig aktiesparekontoen, hvis det er tidligere i livet. Afslutningsvis har jeg kort beskrevet, hvad jeg selv vil gøre, hvis jeg skulle oprette en børneopsparing til mine børn. Jeg har ikke selv fået børn endnu, og har egentlig, alt det her har jeg noget jeg viden jeg opsamlet de seneste år, bare ved at følge lidt med fra sidelinjen. Så jeg har også et nogenlunde godt indblik i, hvad jeg selv vil gøre, hvis jeg fik et barn. Jeg vil personligt selv starte med at udnytte den traditionelle børneopsparing. Og jeg vil ikke personligt komme op og ramme det her loft på 72.000 kroner, hvorfor jeg egentlig er tilstrækkeligt dækket ind med den traditionelle børneopsparing. Dog kan det alligevel være, at jeg vil oprette en aldersopsparing, fordi at man kan udnytte den her helt vildt lange tidshorisont, og dermed for relativt få penge faktisk give barnet en rigtig god pensionsopsparing. Så det vil jeg helt klart også overveje at gøre, i hvert fald i barnets første år. Så det var kort. Så kort at kunne gøre det omkring den her børneopsparing, og hvad der ligesom er relevant at vide. Der er altså først en traditionel børneopsparing, så er der depot for mindreårige på Nordnet, og herefter overveje om man skal oprette en aldersopsparing eller en aktiesparekonto. I artiklen har jeg beskrevet meget mere og går lidt mere i dybden med de forskellige ting også, så jeg vil anbefale at begynde at læse artiklen, hvis du vil læse mere om nogle af de ting, jeg har gennemgået her i videoen.
Ellers vil jeg bare sige mange tak, fordi at du har set med. Hej!